Hej Ella. Hej. Og hej Levi. Hej. Hej. Velkommen til Far Ella i naturen. Ja, og vi har fundet et æg. I har nemlig fundet et æg. Og vi er helt sikre på, at... Den er der. Ja. At det er et solsort æg. Ja. Ja. Og det er fordi et solsort æg, den er blå med brune pletter. Åh, oh, blå med brune pletter. Det er et fint lille æg. Jeg synes næsten, vi skal gå hen og lige kigge, hvor I har fundet det henne. Så kan vi nemlig lige kigge op i træerne, og så se, om vi kan se en rede. Skal vi prøve det? Ja. Så lad os prøve at gå derhen og kigge. Den var faldet ned. Ja, jeg tror også, den er faldet ned også. Men jeg har ikke prøvet at holde den i lang tid. Nej, det ved jeg godt. Jeg kunne ikke prøve at holde den. Lige stille, lige stille. Jeg kunne prøve at holde den. Kan vi se den? En gang. Så fint lille æg. Ja. Vi skal lige sådan helt præcis, hvis I kan huske, hvor I har fundet det henne. Så skal vi lige se det. Den kan være varm. Ja, vi skal holde den lidt varm. Ja. Så jeg holder den sådan her. Helt godt. Vi er jo i Mundstrup Bypark i dag. Ja. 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 Der sådan. Nu bliver den varm. Lidt finere. Mm. Og der er også mange blomster. Der er mange blomster herinde, ja. Ja, med dyr. Og så der er nogle par mursten. Mm. Og så Ella går op og viser dig, hvor hun fandt det. Ja. Jeg ved, hvor I kan bare filme løs. Vi filmer løs. Ja, det er altid sådan nogle gange. Nu kan jeg lige huske det. Kan du ikke lige huske det? Nu kan jeg. Det var. Lad os bare filme. Vi filmer bare. Ja. Var det her? Okay. Så prøv lige at komme herned begge to. Og så kigger vi lige op i træerne. Og så kan vi se, måske, om der er en rede her et eller andet sted. Kan vi se noget? Nej. Ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Ved du, hvad jeg synes, vi skal med ægget? Nej. Jeg synes, vi lægger det tilbage, hvor vi fandt det. Fordi så kan det være, at... at fuglene de kommer og finder det igen, ikke også? Mm-hmm. Måske. For man kan ikke rigtig gøre andet, desværre, ved sådan en fugleæg. De er sådan lidt skrøbelige. Ja, yeah. Men jeg ved, hvor den skal ligge. Den kan ligge så godt her. Der? Det kan være sådan, det kan være sådan en lille ræde, hvor den kan være. Yeah. Men jeg fandt et bedre sted. Se, der kan den jo bare ligge. Jamen, jeg synes, vi skal bare... hvis bare vi ligger det, ikke også? Skal vi ikke lægge det til stedet? Og så... Der kan men det. Så kan den komme til at falde ned, sådan. Ja, den kan vi også godt falde ned. Hvad nu, om jeg... Prøv at give mig ægget. Det er fint, den ene. Anden kan ikke fokusere. Nej, fint, kan man ikke helt. Det kan man godt se, ja. Ja. Hvad nu, hvis jeg tager og lægger det? Men jeg har en god idé. Har du en god idé? Ja. Jeg synes, vi skal lægge det lidt væk, så der ikke er nogen andre dyr, der kan finde dem. Aha, jeg har en god idé. Har du en god idé? Pas på brændenælderne. Jeg har en god idé, hvor den kan ligge, så ingen kan finde den. Okay. Der. Okay, pas på brændenælderne. Ja, det går altså godt. Nej, har I været helt deroppe, eller hvad? Nej, men så kan jeg godt lægge den der. Så vi lægger den sidste gang. Nå, jeg kan ikke finde den der. Så jeg ser på YouTube. I må have en dejlig dag. Hvad er det, Levi? Prøv nu her. Jeg synes, vi kan lige gå en... Men lige. Så skal jeg ikke tage sådan en blad over den. Jeg skal lige have den der. Sådan, det er helt fint. Nu synes jeg, vi lader ægget være. Ja. Det er også den bedste idé, faktisk. Det er det nemlig. Ja. Så man skal bare tage, at hvis man finder det, så skal man... Gem den et godt sted, så ingen dyr kan prøve at spise den. Ja, det er nemlig det er sådan. Det er fordi, nogle fugle kom til dyrebold. Men, og det hele sker. Men nogle fugle kan komme til at spise nogle fugles æg. Ja. Ja, det kan det også godt. Rigtigt. Det er også men, rigtigt. Men lad os gå videre hen til det. Er der, Levi, er der noget bestemt i naturen, som du kender til? Sådan. Ja, græs, det skal jeg ikke være der. Græs kender du. Det er også natur. Men fordi, at der skal ikke være skrald. Der skal ikke være skrald nede i vandet. Nej. Så bliver dyrene syge. Det er nemlig så, ikke? Som regel, hvad så? Må man sådan ikke gå ind i et bål? Nej. Det er et helt.
Det må man, det er et gammelt bål det her, så det gør sådan set ikke noget. Hvad er det vi har her, Levi? Hvad er den der hvide en? Ved du hvad det er for en? Sommerfugl. Det er nemlig en sommerfugl, ja. Og jeg rigtigt. Kalder den for en vaniljesommerfugl. En vaniljesommerfugl, det kunne det også sagtens sidde. Jeg tror lige nok, at det er en sådan kålsommerfugl. Jeg er ikke sikker. Ja. Nu skal I komme og se her, hvad jeg fandt herovre. Og i så har jeg fået gammelt skrammel. Der er noget gammelt skrammel, ja. Det må være noget. Der er noget sand, ja. Men det var mere fordi, at jeg fandt nogle larver herovre, Levi. Prøv at se, de er nemlig her. Men de er på brændende eller, så I skal ikke lige røre dem. De er her. Kan I se dem? De sidder herinde. Hvor der? Ja, der er masser af larver derinde. Men det er faktisk babylarver. Det er nemlig babylarver, dem her. Og ved du, Levi, ved du hvad der sker med, med larverne? De bliver til voksne. Ja. Hvad er det, der sker det, der? Jeg tror, det der det er et æg. Kunne det være et æg, det der? Jeg tror, der er æg inde i den der. Men Levi, det der sker, det er, at de forpupper sig jo, så laver de sådan en puppe. Og så, og så bliver det til en sommerfugl. Så bliver det nemlig til en sommerfugl, det er rigtigt. Så de her larver her, dem der sidder her på brændnælderne, som vi ikke lige skal røre ved, de bliver til sommerfugle, når de bliver sommer. Ja, det er dem, som vi har set, da de var store hen ved dyreparken, for eksempel, hvor vi skulle sove. Mm. Så de her larver, jeg tror, at dem her, de bliver muligvis til den, der hedder nældens takvinge. De kan nemlig godt lide at sidde på brændnælderne. Det er også den, som vi så i dyreparken, men de var nemlig større, men også med babyer. Mm. Ja. En, der bevæger sig sådan. Ja. Men de, det er jo meget fascinerende at kigge på. Der er mange, som der er på hinanden. Er det ikke rigtigt? Hvad siger du? Det er rigtigt. Ja, der er mange om på hinanden. Nå. Mange larver. Skal jeg vise jer, hvor jeg... Hvad er det? Jeg bor en edderkop. Der bor måske en edderkop herinde. Jeg tror, den er inde i de der blade. Det kan godt være det. Hvad siger du? Det er sådan helt forpuppet her, ikke også? Ja. Det er den. Så meget forpuppet. At det er sådan nogen, man kan... Men lige ved. Det her med... Vi er oppe på bjerget der. Og så... Og så kan man lave noget mønster. Okay. I må da godt lige hurtigt hoppe op på bjerget. Jeg tror ikke, der er nogen dyr her, hvis jeg skal være helt ærlig. Hov, jeg har fundet en snegl. Bim bum bim bum bum. Bim bum bim bum bum. Jeg har fundet en. Pas på brændnælderne. Der var en lille snegl der, ja. Det er babysnegl, så den skal du have, far. Det er det, men jeg har ikke prøvet at holde en snegl. Så tag en snegl. Ikke min. De er jo meget søde, sådan nogle snegler. Se. Det er bare sådan helt ud. Ej, kom ud nu. Ej, den er fin. Ja. De er meget søde, sådan nogle snegler. Ej, men... Den kommer nemlig også ud. Prøv at give mig den. Nej. Du kan bare prøve at have den i hånden. Men ved du hvad? Nu går den ind igen. Mm. Flot. Og hvis man rammer dens øjne, så går dens øjne ind igen. Det gør det. Den kan ikke lide, man prikker den i øjnene. Det er en slags dyr, du kender ude fra naturen af, eller hvad? Ja. Ja. Hvor kan nogen for eksempel? Nogen, der er noget i skoven, som hedder skovdyr. Ja, skovdyr, ja. Hvad kunne det være? Hvad kunne det være for skovdyr? Der er både en stinkbille. En stikbille. Stikbille? Nej, en stinkbille. Det en betyder, stikbille? Det er en bille, der stinker. Dem her, de er sjove, Levi. Ja. Ved du, hvorfor er de er sjove? Det er sådan nogle, der sætter fast. Ja. Prøv at sætte dem på mine bukser. Det er på min trøje. Eller på din trøje. De er lidt skøre. Ja. Også sjove. Så kan man lege med den her sådan en rundt om sig. Ja, det er lidt skørt. Så det var en fin lille bælte, du lige fik lavet der af de her slags planter her. De kan godt være sådan lidt irriterende også, fordi at de sådan klister på den måde. Det klister. Det klister nemlig. Ligesom jeg er helt klister. Ja, det er... Jeg klister med den. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad de hedder, de planter her, men de er i hvert fald... Lidt skøre. Ja. Men inden det sådan går alt for meget op i hat og briller og klisterplanter, skulle vi så ikke lige se, om I kunne... Ja. Og lave eller at fejre naturen med to krululer. Er ikke nemt? Det gør jeg bare stærkt.
Har jeg forsøgt at fokusere på noget natur? Nogle dyr? Men de vil hellere lege. Men de vil også have forståeligt nok. Så vi forsøger at takke af for i dag. Fra Mundelstrup Bypark. Nu vil lige prøve at se, om de vil sige farvel. Hey, I to! Kan I lige sige farvel til far og Ella i naturen på YouTube? Levi! Farvel! Åh, du er godt! Vi ses næste gang, ikke? Nej. Jo, vi gør. Dejligt! Dejligt! At jeg bliver hentet. Nå, ja. Du bliver hentet.